Wie Herr Leonora Christine. Leonora Christine, hun er født i Renaissancen, og hun var datter af Christian den 4. Hun var hans 12. ud af 21 børn, og var hans 6. datter. Hun voksede op hos sin mormor Ellen Marsvin, og skrev blandt andet bogen Jammers Minde. Hun blev forlovet som 9-årig og gift som 15-årig med den 15 år ældre Corfitz Ulfeldt. Frederik den 3., som vi kan se her til højre, var en af Leonoras mange halvbrødre. Men Corfitz og Frederik den 3., de var ikke super gode venner. Så kort tid efter Christian den 4. stod, overtog Corfitz magten. Men kort tid efter Corfitz havde overtaget magten, overtog Frederik den 3. magten. Og de var stadig uenige om nogle ting. Frederik den 3. anklager så Corfitz for at tage fra Øresundstolden, hvilket han ikke kan forklare sig ud af. Så han tager så til Sverige sammen med Leonora Christina. Corfitz giver så 150 daler til den svenske konge. Der bliver så krig mellem Sverige og Danmark. Og det ender med, at Sverige de vinder. Corfitz og den svenske konge bliver så uenige om nogle ting, og Corfitz bliver så nødt til at rejse tilbage til Danmark sammen med Leonora, hvor de bliver fængslet i Hammershus. Soldaterne i Hammershus skulle finde på at drikke helt op til 12 liter øl om dagen, men det skar Frederik den 3. ned på, så de kun måtte drikke 8 liter øl om dagen. Imens de to sidder fængslet i Hammershus, får Corfitz så den fantastiske idé at flygte derfra, hvilket ikke helt lykkes. Så da han er ude af idéer, kommer Leonora så på den fantastiske idé også at flygte, hvilket heller ikke lykkes. Men en dag bliver de så løsladt af Frederik den 3., da han bestemmer, at de må løslades derfra. De flygter så derefter til Tyskland, hvor Corfitz fortæller den tyske fyrste om at gå i krig mod Danmark. Men fyrsten synes ikke, det er en god idé, og han fortæller Frederik den 3. om Corfitz' planer. Sophie Amalie havde altid hadet Leonora Christina, så hun tænkte, at det var en god idé at komme af med hende. Corfitz, han forsvinder dog og når ikke at blive fanget, men Leonora, hun når at blive fanget og blive bragt tilbage til Danmark og blive sat i fange i Blåtårn. Imens hun er i Blåtårn, skriver hun så bogen Jammers Minde, hvor hun skriver, hvor skyldig hun er i hele den her sag med Corfitz. Soldaterne har så fundet en dukke af Corfitz og skærer hovedet af dukken. Og Leonora, hun bliver selvfølgelig ked af det, da hun tror, det er Corfitz.